Velkommen her til kanalen. Jeg er taget i Nordskoven for at filme lidt på sektionen bag ved mig. Der er et hop her, og der er hop længere nede. Jeg spurgte ind på Instagram den anden dag, om der var stemning for, at jeg filmede lidt for den her sektion, og det var der stor enighed om, at det skulle jeg gøre. Så lad mig da vise jer lidt rundt. Vi fik lidt regn i går og i nat, så jeg tror da helt sikkert, at sporet har haft rigtig godt af det. Så det skal nok blive sjovt. Følg med. Før vi går videre, så synes jeg faktisk lige, at vi skal prøve at se et stykke af en linje, der går her ved siden af, for at se noget af det andet, der også er i Nordskoven, end bare det oprindelige blå spor rundt. Så jeg håber, det er noget, I kan lide. Det er lidt mere en duo-agtigt. Og rigtig sjovt, der er mange rødder. I får faktisk noget af det her i baggrunden nu. Så vi prøver lige at filme på det. Det var så det første stykke ned til de to dobler. Nu tager jeg det næste, hvor man egentlig kommer fra vejen af, så kører ind på et stykke singletrack. Og der kommer et lille hop, inden de to dobler de begynder, så det er også ret sjovt. Så er jeg egentlig færdig her, men jeg tænker lige at køre om til Devil's Drop. Fordi der er mange, der også har spurgt mig, om jeg ikke vil prøve at filme lidt derom. Så det tænker jeg, at vi kan gøre nu. Så følg med. Så er jeg færdig her i Nordskoven. Jeg håber, I kan lide den video her, jeg har fået lavet. Jeg elsker at lave de videoer her, hvor jeg kan få lov til at hoppe lidt rundt og køre på nogle sjove nedkørsler og sådan noget. Hvis I vil se mere af sådan noget her, så synes jeg da bestemt, I skal følge med her på kanalen ved at abonnere på min kanal. Giv gerne den her video et like, og ellers så husk at have det sjovt. Vi ses på sporene.